Ja, tak fordi du vil deltage i denne brugertest. Formålet med testen er at kortlægge fejl og mangler på Shop Designs hjemmeside, og således finde frem til måder, hvorpå sidens brugervenlighed kan optimeres. Denne undersøgelse tester hjemmesiden og ikke dig. Oplever du vanskeligheder undervejs, er det ikke din skyld, men blot et eksempel på sidens grad af brugervenlighed. Bliver du utilpas eller utryg undervejs, er du velkommen til at stoppe testen. Tak. Du afgør selv, hvornår du er færdig. Vær venlig at tænke højt hele vejen gennem testen, og dermed altid sige, hvad du gør, tænker og føler, samt hvis du har nogle spørgsmål undervejs. Har du nogle spørgsmål vedrørende protokollen? Nej, ikke lige umiddelbart. Okay. Jamen, så går vi i gang. Jeg starter lige med at opdatere siden. Ja. Okay. Det er lidt irriterende, hva'? Hvad er det første, du bemærker? Jamen det første, der kommer sådan en lille pop-up ting, som jeg tænker, det er da ret irriterende. Så nu, den slukker jeg lige for. Det er irriterende. Det er irriterende, der kommer noget musik her, altså. Jeg tænker, nu sidder vi her, men hvis jeg sad og var på arbejde, for eksempel, blandt mine kollegaer. Men jeg synes, det var ret irriterende, at der kom sådan en musiklyd lige pludselig ud af min højttaler. Jeg vil blive meget febrilsk og påslukke den. Så det gør jeg nu. Nu går jeg ind og lukker for den. Hvad beskæftiger virksomheden sig med? Jamen det er noget design og noget indretning og noget... altså det må være sådan nogle små ting til at bruge til hjemmet. Home art. Okay. Af forskellige slags. Hvad er dit første håndsindtryk af virksomheden og dens hjemmeside? Altså lige umiddelbart så vil jeg sige, de faglige briller jeg også har, så ser sådan lidt hjemmelavet ud. Men jeg synes farvevalget er meget roligt, og jeg synes der er generelt sådan de her fine, grådige farver, synes jeg egentlig er meget fint. Men det ser lidt ud som om, at det er en eller anden, der lige er kommet hjem fra Østen, og tænkt, nej, hvor har jeg fundet nogle fine ting herude, og så skal vi lige hjem og lave en lille hjemmeside, og se om vi kan sælge de ting. Hvad synes du om logoet? Det synes jeg ikke meget fedt. Det er umiddelbart. Chof, og det må være noget med stof og right stuff. Altså det hele er sådan lidt gråt i gråt, hvilket jo egentlig er lidt sjovt, når de sælger sådan nogle ting fra Østen og sådan lidt farverige ting egentlig, så det er egentlig lidt sjovt valgt, at man ikke har valgt at bruge nogle flere farver. Hvad synes du om sloganet heroppe? World of Right Stuff. World of Right hvor de jo så har valgt at erstatte det ene F med F i shop. Ja. Nu er jeg jo mig, og jeg synes jo ikke, det fortæller mig noget som helst som bruger af, hvad jeg kan forvente og opleve på den her side, og hvad jeg kan forvente af den her virksomhed bag. Synes du, det giver mening, World of Right Stuff? Altså, hvad er det rigtige stof, man skal have til hjemmet? Det er jo selvfølgelig rigtigt nok på den måde, at herinde der er en hel verden af de rigtige ting. Og det fortæller måske også, at de har været ude og hente inspiration for hele verden til at få den på den her side. Men der er ikke noget, det er ikke sådan, så det fortæller om siden, men det fortæller ikke, hvad jeg kan bruge det til. Altså, der er ikke noget i det, værdi i det for mig som sådan. Hvad synes du om, at alle sider er oversat til engelsk under den danske tekst? Under den danske tekst? Hvis du scroller ned, så kan du se oversættelsen. Hvad er det for noget oversættelse, siger du? Altså det er oversættelsen af det, der står på toppen af siden. Men det giver jo ikke helt mening egentlig. Det havde jeg slet ikke tænkt over. At det er to forskellige sprog. Altså de mangler jo nogle ikoner eller nogle flag, der indikerer, at man kan vælge at oversætte siden. Ja. Men det er jo igen også typisk, fordi det er lidt hjemmelavet, ikke? Så det er jo lidt meget forventet med de stakkels mennesker, der har siddet og lavet den her side. Så det er selvfølgelig nok en meget god løsning, men man kunne godt måske have skrevet UK og skrevet, altså, så man ligesom indikerede, der er forskel. Eller kommunikeret heroppe, at der er engelsk tekst nede for. Hvad synes du om...
Du må gerne finde information om indretning. Så vil jeg gå ind under noget interior design indretning her. Ja. Hold da op, så kommer der sådan en fin blank side. Ja. Ja, alright. Så det får jeg ikke så meget ud af. Nej. Jeg tror ikke, jeg har tænkt mig e-mail-siden i hvert fald. Du må gerne finde det nyeste katalog. Det må være med her, ikke? Katalog. Alright, kom der lige sådan en dummæk. Og den åbner i samme side. Den låter ikke langsomt, men det er så siden skyld, eller? Men det er også sjovt, ikke? Altså, så har de A World of Right Stuff lige nede under logoet, og så har de Design to Delight You. Altså, hvad er forskellen? Hvorfor kommunikerer de forskelligt? Jeg tror, at Design to Delight You er en slags slogan for selve kataloget eller kollektionen, der er tale om i det her katalog. Er det det nyeste katalog? Ja, det er det nyeste katalog. Nu spørger du sådan, så vil jeg sige, der spørger du lidt ledende, så det vil jeg ikke tro, det er. Eller hvad? Så driller du mig jo lidt. Er der andre på hjemmesiden at finde? Det var jo lige den, der kom op i hovedet på en, men den åbner i samme side, så har jeg jo lidt svært ved at gå tilbage og se, om det egentlig er det. Du må gerne gå tilbage. Så skal jeg jo ind på siden igen. Ja. Der er vist, altså det er jo det, der ligesom er, ikke? Ja. Jeg vil godt kunne forvente, at der lige var en lille underside, der fortalte mig, hvad jeg kan forvente, når jeg så trykker her. Altså. Men selvfølgelig, det kan også, man siger jo også, man skal ikke være mere end et få klik væk. Men så på den måde kunne det også godt være rart, at den bare... Jeg tror nok, hvis jeg skulle vælge, så ville jeg vælge at åbne et nyt vindue. Så jeg hurtigt lige kan gå tilbage til det gamle vindue igen. Du må meget gerne finde information om, hvordan du kontakter virksomheden. Ja, så vi skal kigge mere på magasinet. Meget fine ting, de har ellers. Ja, det er jo sådan rimelig. De har det både stående hernede i bunden, og der er noget telefonnummer og noget mail. Skal jeg, hvis jeg trykker der. Så kommer jeg ind på kontaktsiden. Okay, der tror jeg ellers, jeg vil lige forvente, at så røger jeg direkte ind i min Outlook, eller det er godt nok meget teksttungt, og ikke særlig læsevenligt. Også med den tekst. Ja, men det spørgsmål var, hvad er dit indtryk af kontaktsiden? Ja, altså det er jo bare gråt i gråt. Der er slet ikke noget her, hvor jeg vil sige, men hvad er det egentlig, jeg skal orientere mig i? Altså, jeg synes, det mangler nogle små overskrifter, nogle små streger under et eller andet. Det er meget rodet. Hvad synes du om de forskellige skriftstørrelser? Jeg synes også, det bliver enormt forvirrende. Altså, det kan godt være, man kunne have gjort, men så skulle måske have de brugt noget farvevalg også, altså have overvejet. Det er egentlig ikke godt at skrive gråt, og så have noget sort kontaktfelt hernede med navn og e-mail og kommentar. Hvad tænker du om oversættelsen? Den engelske versus den danske? Det er spot on. Ja, altså hvad synes jeg? Alene i forhold til, hvor meget de to fylder? Ja. Og igen, hvorfor bruger de forskellige skriftstørrelser heroppe, og så hernede, der differentierer de ikke. Der er ikke, altså der mangler sådan kontinuitet i det. Så må du gerne finde virksomhedens e-mail, meget apropos det, du prøvede på lige før. Okay, der synes jeg jo lige, jeg var. Men det burde jo stå herinde. Et eller andet sted. Det burde jo stå måske til. Det gør det. Ej, hvor spøjst, hva'? Men det kunne være, det står nederst på forsiden. Nej, det gjorde det jo heller ikke. Gjorde det her? Nej. Kunne man kun trykke på den der. Hvis jeg så prøver at gøre det igen, så rører jeg selvfølgelig bare herind en gang til. Ja. Der er ikke nogen e-mail for mig at se. Eller hvad? Er der noget, jeg ikke kan se? Vil du foretrække, at virksomheden har en e-mail?
Altså når de siger, at man skal sende dem en mail, det er lidt træls, at jeg ikke kan se det. Jeg tror, at det de mener, det er, at man skal udfylde kontaktformularen. At det er ens eneste mulighed. Så selvfølgelig at ringe til dem. Altså det tror jeg, du har ret i, men så er det da det, man skal skrive. Så hvis man for eksempel vil vedhæfte en fil, så er det jo ikke muligt. Det er ikke muligt, men du kunne godt lige skrive, hvis du har lyst til at komme i kontakt med os, så udfyld formularen for neden. I stedet for, fordi du har en forventning om, at når du skal sende dem en e-mail, så skal du ind og åbne dit eget system, eller der i hvert fald er en e-mailadresse, ikke? Så må du gerne finde link til Facebook og andre sociale medier. Ja. Ej, så går den i gang igen her. Plus, det er også sådan musik, hvor jeg tænker, det er sådan, jeg ved ikke helt, hvad det er for en side. Østen. Jeg ved ikke, for det er lidt mavedanser, eller hvad. Jeg synes, det er sådan lidt upassende. Nå, jeg skal finde noget til Facebook, siger du. Men der vil der vist ikke rigtig noget at finde. Så skal der måske være hernede. De der ikoner, hvad står de egentlig for? Hvad er det for noget? Up. Det er page up, page down. Er det det? Yderste har ingen funktion. Jeg kan overhovedet ikke se det. Er der noget herovre? Der er et sitemap? Nej, de har da lavet et sitemap. Du må gerne trykke på den, der hedder privacy policy. Nej, det er også fint, hva'? Sådan lidt lorem ipsum, eller hvad er det? Hvad har vi her? Lige om lavtekst, som jeg plejer at kalde det. Synes du, det er troværdigt, når en virksomheds privacy policy er lorem ipsum tekst? Ja, det synes jeg er helt vildt troværdigt. Du tager meget på den her test, meget seriøst. Undskyld. Nej, det synes jeg selvfølgelig ikke. Men du kunne omformulere, hvad synes du om af en virksomheds privacy policy? Altså, hvis du så stiller det som sådan en åbent spørgsmål i stedet. Og så må du straks begynde at sige, at de er også for dårlige. Ja. Ja, jeg kan ikke finde nogen Facebook-ikoner. Det er umiddelbart. Jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge hen. Hvad synes du om hot news? Hot news. Altså, vi forventer i hvert fald, hvis det er hot news, så skal det også springe i øjnene på mig. Så kunne man ikke have valgt måske en lidt anden farvevalg på hot news. Men det er der, vi er inde, og vi synes ikke rigtigt, det er hot herinde, vel? Der er bare et nyt katalog. Jeg synes ikke rigtigt, det er nyheder. Det kunne man godt have lavet lidt med, ikke? Taget nogle billeder fra kataloget og sagt, nu i butik, eller nu her, lige her kan du købe, eller hvad man nu kunne gøre. Det er sjovt, jeg synes efter jeg har siddet og kigget rundt på den her side, jeg er stadig ikke helt sikker på, hvor jeg kan købe det her henne, og altså, what to do next? De hjælper mig ikke rigtigt på en eller anden måde. Ja, men det er jo ikke noget, de sådan siger, har du lyst til at købe, så gå herhen. Altså, der er ikke nogen cross-referencing inde på siden. Så for at opsummere, hvilke forbedringer vil du foreslå virksomheden, så man bare lige kort kan opsummere nogle af de vigtigste? Det er lidt synd, ikke? Fordi egentlig synes jeg, altså, hvis jeg lige kigger ind på den her side, der hedder, hvad var det, den hed? Concept Shops, ikke? Så synes jeg faktisk, hvis jeg sådan lige overordnet skal se facaden og måde med, altså det her shop står over butikken, og så synes jeg jo egentlig, det ser meget professionelt ud. Så jeg synes, at det er enormt ærgerligt, når du så går ind på hjemmesiden, at den er så uprofessionel, som den egentlig er. At det ser så hjemmelavet ud, ikke? Når du egentlig har noget her, der visuelt er meget fint. Jeg vil også godt tale lidt om, at man måske ikke sådan er helt gennemført i, om man skal centrere sit logo eller sit navn. Jeg synes, det er helt skørt. At det sådan lige går til venstre der. Nå, men det er også primært. Så gør den mere moderne, up-to-date og fremvise virksomhedsprodukter på en bedre måde. Ja, bryde den ned og sørge for,
og give mig lyst til at købe noget af det her.